Hej, jeg hedder Jens Hjortshøj. Og jeg hedder Lone Hjortshøj, og vi driver tilsammen Hjortshøjs Partyservice i Varde. Hjortshøjs Partyservice har eksisteret i 20 år med mad ud af huset. De seneste 7 år har vi også haft udlejning af telte og service. Hjortshøjs Partyservice de tilbyder serviceydelser til, når du skal holde dine fester, private fester, firmafester, reception. I køkkenet der har vi kokke, og vi har en kokkeelev, og så har vi en servicedame, der står for alt udlejning af servicen. Og i teltsæsonen fra april til oktober, der har vi en teltmand kører rundt, der sætter telte op for folk. Og så i weekenderne, der har vi en masse løsarbejdere, der kommer ind og hjælper os, for der har vi brug for nogle flere hænder. Og så har vi også tilknyttet en del chauffører til firmaet, der kommer og kører maden ud. Og så er der Jens og jeg, som er lidt blæksprutte over det hele. Ja, men vi vil gerne være med til at kunne yde et produkt, så folk de får en rigtig god oplevelse ud af deres fest. I efteråret 2011 flyttede vi ind i vores nye lokaler i Varde, i det vi var vokset ud af de gamle i Ovtrup. Vi vil gerne opnå, at folk de får så stor succes ved deres fest som muligt. Derfor så sætter vi kvalitet meget i højsædet. Vi laver alt fra bunden af, hvad vi kan ude i vores køkken. Vi er begge uddannede slagtere, og vi laver alt fra bunden selv med de bedste råvarer. Drejer det som en helstegt pattegris, 3-retters menu, buffeter eller reception, så klarer vi det. Vi kan tilbyde alt i en pakke. Vi kan tilbyde mad, vi kan tilbyde telt, vi kan tilbyde borde og stole og service. Vi kan sørge for musikken også, og vi kan sørge for fadøl, og ja, vi kan sådan set sørge alt. Så bare man inviterer nogle gæster, så kan vi sørge for resten. Der er ikke ret mange andre firmaer, der kan levere det hele i en pakke. Det med, at vi har maden med os, det gør os anderledes.